Marie, jeg ser dig. For satan, hvor jeg ser dig. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. Det må være et meget tilfrisk menneske, fru Krøyer. Jeg passer på dig, jeg gør. Jeg er så bange for, at Pepe skal blive mærkelig. Min lille skat. Det er fint. Det er rigtig fint. Gud har ikke åndet på dig. Du kan arbejde fra nu af og til dommedag. Du får det aldrig. Du skal være hen mellem tænderne, så. Sådan vil jeg sige. Jeg slutter hjælp, Marie. Så forsvinder sygdommen. Hvorfor stiger de sådan på mig? Fordi du er berømt. Berømt for ingenting. Ni, Marie Krøyer, ni er den vackraste kvinna jeg någonsin sett. En dansk. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg er offentlig skrin eller ej. Svensk. Skilsmisse udelukket. Vig, det bliver hos mig. Nu vil jeg have et svar. Hvem af os elsker du højst? I lejes hus, de er mod i klitterne. Jeg skal nok fortælle, hvad det koster. Hvad I gør. Når jeg ikke siger det, vil jeg ikke vide noget. Det kan ingen holde til. Jeg kan holde til alt. Bare jeg ikke mister sig.